Hej YouTube. I dag der skal vi spille noget Roblox. Ja. Og den her bane, den har Survive the Disasters. Og den er lavet af en, der hedder Stickmaster Luke. Og han er vildt god til at lave banen. Det er fuldstændig sygt. Okay. Ja. Okay, det er enten er det tornado, lyn eller så er det også hvad hedder den, oversvømmelse. Jeg håber i hvert fald ikke det er oversvømmelse. Nej, det er oversvømmelse. Det er i hvert fald dumt at gå helt op. Okay. Den her bane, den her map, den er ikke særlig god til oversvømmelse. Right. Nej. Det der var umuligt at overleve, mand. Prøv at kig. Det er kun dem, der har balloner, der kan overleve. Det er ikke så mange, der har i den her bane. Den her var... prøv at se mappet. Var helt oversvømmet. Det er bare... Der er kun én, der overlevede. Den er godt nok sindssyg. Nå, lige meget. Det er sådan her, jeg ser ud på Roblox. Jeg er en kylling, der er rig. Altså, der ikke gider at vise sine øjne. Yay, bondegården. Eller farmen. Den er ret god til at overleve ting i. Bare det ikke er tornado, eller bare det ikke er oversvømmelse. Eller ikke oversvømmelse. Lyn. Nej, det er min traktor. Gå så væk. Jeg tror jeg bliver sådan cirka her. Hvis det er tornado. Nej, det er det dummeste sted at være. Ja, det er tornado. Jeg vidste. Så skal man den her vej. Godt jeg ikke blev deroppe. Hvis jeg ikke havde opdaget den der tornado. Jeg tror, det her er den sidste. Det her videoen for i dag. Jeg tror, jeg skal til at stoppe den. Efter det her, så stopper jeg. Ja. Hvis I kunne lide den, så kan I like. Og hvis I kan lide min kanal, så subscribe og sådan noget. De der ting. Bare det der ting. Skriv i kommentaren, om jeg skal spille andre spil, som Minecraft og sådan noget. Men det lægger bare lidt på min computer. Jeg kan stadig godt. Læg stadig. Er I med? Ja, det er I. Jeg kan bare lide den der højbænd. Den er der stadigvæk. Sådan er du bare taget halvdelen af den. Så tror jeg, at det er slut. Ja, tornadoen er væk.
Hvis den tornado, den kommer herhen, så er det færdigt. Okay. Vi ses. Og jeg håber, I kunne lide den her video. Hej hej!